Ja, nu er den lidt over 10, og jeg tænker, at vi kaster os ud i det, og så kan de sidste støde til undervejs. Mit navn er Martin, og jeg arbejder her i Visma Kubis. Endnu en gang god formiddag til alle sammen, og velkommen til vores webinar om lovpligtig registrering af arbejdstid. Vi er rigtig glade for, at så mange har valgt at deltage i dag. Der er over 400, som gerne vil høre lidt mere om, hvordan den nye lovgivning kommer til at påvirke danske virksomheder og jeres hverdag. Og også hvordan man kan sikre sig, at man overholder den her lovgivning ved at have styr på sine processer og politikker. Agendaen i dag er, at jeg er i gang med en velkomst, som I nok kan høre. Derefter så har vi Signe Rydahl Werming med som gæst i dag. Signe hun rådgiver offentlige myndigheder og organisationer samt danske og internationale virksomheder om alle aspekter inden for arbejds- og ansættelsesret. Og inden jeg kaster mig ud på alt for dybt vand, så er jeg sikker på, at Signe hun gerne vil supplere lidt her om et øjeblik, når jeg giver ordet videre til hende. Efter Signe, så har vi Anders Friis, som er Commercial Director her i Visma Kubis på. Og Anders han vil fortælle os lidt om, hvordan vi kan løfte den her tidsregistrering i hverdagen op til at blive et strategisk værktøj i virksomheden. Før vi går i gang om et øjeblik, så er der lige et par praktiske foranstaltninger, jeg lige vil gøre opmærksom på. Først og fremmest så bliver webinaret her optaget. I er alle sammen muted. Det er ikke fordi vi ikke har lyst til at høre på, hvad I har at sige, men det er simpelthen for at sikre os, at der ikke er for meget baggrundsstøj. I kan stille spørgsmål ude i den chat, som jeg kan se, I allerede er i gang med at få verificeret, om der er nogen, der har problemer med lyden eller ej. Men stil endelig spørgsmål ude i chat undervejs, så svarer vi på så mange spørgsmål, som vi overhovedet kan. Og efterfølgende så vil vi sende en oversigt over alle de spørgsmål, der er kommet, og også med svar på spørgsmålene. Og I modtager som sagt både svarene på spørgsmålet og præsentationen, vi gennemgår her, og så optagelsen efterfølgende. Og med det, så vil jeg sådan set bare overlade scenen til dig, Signe. Rigtig god fornøjelse. Tak. Ja, jamen jeg skal fortælle lidt om de nye regler for arbejdstidsregistrering. Og jeg vil bare sådan forsøge at holde det relativt kortfattet til det, som jeg mener er det relevante på nuværende tidspunkt, og som man skal forholde sig til, inden reglerne de træder i kraft. Det jeg vil komme ind på, det er baggrunden for registreringspligten. Det er de vigtigste dele af loven. Så er det indholdet af registreringspligten. Hvad er det, der skal registreres? Så er det spørgsmålet om, hvem er det, der kan undtages fra registreringspligten, og hvordan det bliver fastlagt. Og så er der lidt omkring krav til registreringssystemet, og til slut nogle sådan øvrige overvejelser, man kan gøre sig på baggrund af den her nye lov. Baggrunden for, at vi har fået den her registreringspligt, det er en direkte konsekvens af EU-domstolens dom af 14. maj 2019, den der hedder Deutsche Bank. Og den fastslår, at medlemsstaterne skal sikre, at alle arbejdsgivere anvender et objektivt, pålideligt og tilgængeligt tidsregistreringssystem for at måle hver enkelt medarbejders daglige arbejdstid. Ifølge EU-domstolen, så er sådan et tidsregistreringssystem, det er nødvendigt for at sikre lønmodtageren, som jo som bekendt altid bliver anset som den svage part i ansættelsesforholdet, og for at sikre en effektiv beskyttelse og effektiv tilsyn med reglernes overholdelse. Og med de her regler, der er det jo regler omkring arbejdstid og hviletider, som er det, der ligesom hentydes til her. En sådan forpligtelse, den havde vi ikke af arbejdstidsdirektivet, så det her det er altså noget, EU-domstolen er kommet med. Registreringsforpligtelsen, den har ikke tidligere været gældende i Danmark, og det er simpelthen derfor, at vi har været nødt til at gå ind og bringe loven i overensstemmelse med EU-domstolens praksis. Og sådan er det jo, fordi at rigtig meget af den ansættelsesretlige lovgivning bliver påvirket af, hvad der sker i EU, og hvad EU-domstolen når frem til.
De vigtigste dele af loven, som jeg i hvert fald ser det på nuværende tidspunkt, det er selve registreringspligten, altså at der indføres et tidsregistreringssystem. Det følger ligesom direkte af loven. Så mener jeg også, at det er bestemmelsen omkring selvtilrettelæggere. Det er vigtigt, fordi de her selvtilrettelæggere, de er ikke omfattet af forpligtelsen omkring at tidsregistrere, og så er de også undtaget 48-timers-reglen og hviletidsbestemmelserne. Og derfor så er det jo ret vigtigt at få fastlagt, inden det her det træder i kraft, og det er så også en sidste ting, jeg har taget med her omkring ikrafttræden, som er 1. juli 2024, der er det rigtig vigtigt for virksomhederne at finde ud af, jamen, hvem er det, der er selvtilrettelæggere i vores virksomhed, og hvem er det, som så dermed er undtaget af selve registreringspligten, og dermed også, hvem er det også, der er undtaget af 48-timers-reglen og hviletidsreglerne. Men det vil jeg komme ind på senere, for jeg vil komme lidt mere ind på det i min gennemgang længere i det her. Udover det her, så er der også vedtaget en mulighed for at undtage medarbejdere for 48-timers-reglen, og det kan man gøre for sådan nogle medarbejdere, der udfører samfundskritiske funktioner, og som er omfattet af overenskomstbestemmelse eller lokalaftale. Det er den såkaldte opt-out-mulighed, der er, men jeg vil sådan set ikke komme nærmere ind på den, fordi den er ikke så vigtig i forhold til lige nu, hvad det er, man som arbejdsgiver skal gå ind og virkelig kigge på. Så ikke mere om den lige nu. Så er det spørgsmålet om, hvad er det, der skal registreres, når arbejdstiden skal registreres. Vi har jo en lov nu, en lovtekst, der er vedtaget, og i den er det måske ikke helt klart, hvad der ligger i selve arbejdstiden. Men vi ved fra arbejdstidsdirektivet, at det er det tidsrum, hvor medarbejderne er på arbejde og står til arbejdsgiverens rådighed under udførelse af sin beskæftigelse eller sine opgaver. Og hvad er det så, der skal registreres, når det ligesom er den ordlyd, vi har? Og der kan vi hente noget inspiration fra lovgivningsprocessen, fordi der er der kommet nogle specifikke spørgsmål, som er blevet stillet til ministeren. Der er blandt andet blevet bespurgt, er det kun den samlede arbejdstid, der skal registreres? Og hertil er det svaret, at ja, det er det. Der blev specifikt spurgt ind til et eksempel, hvor for eksempel en lønmodtager arbejder fra 9 til 14, og senere samme dag fra 21 til 23.30. Og så bliver der spurgt, skal der så bare registreres 7,5 time, eller skal tidspunkter også angives? Der sker et eller andet her med slidesene, jeg ved ikke lige, hvad det var. Vi kom tilbage igen her. Og der har ministeren bekræftet, jamen det er kun den samlede arbejdstid, altså de 7,5 time, der skal angives. Der er blevet egentlig også i andre spørgsmål spurgt yderligere ind til det, hvis man for eksempel har en medarbejder, der svarer på en arbejdsmail kl. 22.30, hvordan passer det så ind med tidsregistreringen? Igen bliver det sagt, jamen det er kun den samlede arbejdstid, der skal registreres, men ministeren gør jo også opmærksom på, at man skal hele tiden huske hviletidsreglerne, som jo betyder, at man skal have en mindst 11 timers sammenhængende pause inden for en periode på 24 timer. Og det kan man sige, hvis man så svarer på en mail kl. 22.30, så kan det jo i princippet være et problem at møde på arbejde klokken 9 næste dag. Det man så skal være opmærksom på i den forbindelse, det er selvfølgelig, er der denne her regel omkring 11 timers daglig hvile, men der er nogle undtagelser til den, og her der siger Arbejdstilsynet, at følgende medarbejdere kan være undtaget, så frem de opfylder nogle betingelser, og det er personer i overordnede stillinger, som udelukkende eller hovedsageligt udfører arbejde af ledende art og ikke er forpligtet til arbejdstidsmæssigt at følge dem, de leder.
Og så derudover så er det personer, som arbejder delvist hjemmefra, og som selv kan tilrettelægge sin arbejdstid. Så for de medarbejdere bliver det altså ikke et problem, hvis man besvarer en arbejdsmail klokken 23 og stadig tager på arbejde igen næste morgen klokken 8. Man kan sige, hvis vi er ude i det med selvtilrettelæggerne, så er de jo også undtaget fra hviletidsreglerne i arbejdsmiljølovgivningen. Så på den måde vil det så også løse sig selv, hvis det er selvtilrettelæggere, man har med at gøre. Herudover så kom der et spørgsmål under lovgivningsprocessen, som går på, skal selvbetalte frokostpause registreres, og det korte svar på det, nej, det skal de ikke, fordi det er kun arbejdstid, der skal registreres. Og hvis det er en selvbetalt pause, hvor du ikke står til rådighed for din arbejdsgiver, jamen så skal det ikke registreres. Så kom der et spørgsmål, som jo også kan være relevant for, hvordan man håndterer det her system. Det er, hvor ofte skal arbejdstid registreres og ajourføres. Og hertil, der kan man sige, at der kom der ikke noget sådan helt skarpt svar, men det man skal huske på, det er, at det skal være et effektivt og pålideligt system, og det betyder jo så også, at det er meget svært at gøre det i hvert fald pålideligt. Hvis tidsregistreringen sker en gang om måneden, så er det måske lidt svært at huske, hvor mange timer bliver der lige arbejdet på den pågældende dag. Ja. Så er vi nået til den her bestemmelse omkring selvtilrettelæggerne. Hvem er det, man kan undtage, og hvordan bliver det fastlagt? Vi har lovens bestemmelse, som er i paragraf 1 stykke 6, og der står der, under overholdelse af generelle principper for beskyttelse af arbejdstagers sikkerhed og sundhed, finder paragraf 3, 4 og 5 ikke anvendelse, hvis arbejdstidens længde som følge af særlige træk ved det udførte arbejde ikke måles eller fastlægges på forhånd, eller når lønmodtagerne selv kan fastsætte den, hvor der er tale om lønmodtagere, der kan træffe selvstændige beslutninger eller har ledelsesmæssige funktioner. Det skal fremgå af ansættelseskontrakten, at lovens paragraf 3, 4 og 5 ikke finder anvendelse. Og de her bestemmelser i 3, 4 og 5, som der henvises til, det er bestemmelser omkring pauser, maksimal ugentlig arbejdstid, altså 48-timers-reglen og natarbejde. Det man jo ikke kan læse ud af selve bestemmelsen, det er, at lønmodtagerne heller ikke er omfattet af registreringspligten, hvis vedkommende er undtaget efter paragraf 1 stykke 6. Men det står altså i forarbejderne, og det er derfra vi ved, at hvis der er tale om selvtilrettelæggere, så er der ikke en forpligtelse til, at de registrerer arbejdstid. Det vi også ved fra forarbejderne i forhold til, jamen hvem er det her så? Det er medarbejdere, der selv kan tilrettelægge faktisk hele arbejdstiden, eller medarbejdere, hvis arbejdstid på grund af særlige forhold i deres job ikke kan udmåles fuldstændig, eller forudbestemmes på forhånd, og har en ledelsesfunktion, eller kan træffe selvstændige beslutninger. Ved det her, der kan man jo sige, når man åbner det op for en hel ladeport af medarbejdere, og det er altså ikke tanken, fordi i EU-kommissionens fortolkningsmeddelelse, der står der, at den her bestemmelse, den skal fortolkes snævert. Det vil sige, man kan altså ikke som arbejdsgiver sige, når vi tager hele den her kategori af medarbejdere, og så siger vi, når de er simpelthen selvtilrettelæggere, og så derfor så undtager vi dem. Det skal simpelthen være en konkret vurdering i hvert enkelt tilfælde. Det man selvfølgelig også kan sige, det er, i og med at det her det retter sig til lønmodtagere, så betyder det jo også, at allerede der er for eksempel administrerende direktører, der ikke bliver betragtet som lønmodtagere, de er jo allerede undtaget. Hvis du har selvstændige konsulenter, så er de selvfølgelig heller ikke omfattet, fordi igen, de bliver ikke anset som lønmodtagere. Herudover så nævner forarbejderne som nogle eksempler eksperter,
erfarne advokater eller akademikere, der har betydelig frihed til at bestemme deres arbejdstid. Igen så kan man sige, det her det er åbent for fortolkning, men det jeg tit bliver spurgt om, det er, jamen, men hvem er det så helt konkret? Og det jeg tror man kan sige som lidt en rettesnor, selvfølgelig er der undtagelser, selvfølgelig er der medarbejdere ud over dem jeg siger nu, som godt kunne være selvtilrettelæggere. Men det man kan sige, det er nok, at hvis vi er i de små og mellemstore virksomheder, så er det formentlig kun det øverste ledelseslag, altså lige under direktøren. Og hvis vi er i de helt store virksomheder, jamen så er det måske de 2 øverste ledelseslag. Men igen, så er det en konkret vurdering, hvor man skal gå ind og kigge på, jamen altså er det stort set hele arbejdstiden, der selv kan tilrettelægges? Er det væsentlige sådan, ledelsesbeføjelser? Så kan vi være inde og sige, jamen det her det er selvtilrettelæggere. Så det er i hvert fald noget af det, man skal være opmærksom på, når man fastsætter det her. Så har vi lidt omkring selve kravet til registreringssystemet. Altså det vi ved fra loven, det er, at det skal være objektivt, pålideligt og tilgængeligt. Og at det skal gøre det muligt at måle den daglige arbejdstid. Og det er jo sådan ret åben for fortolkning. Hvad er objektivt, pålideligt og tilgængeligt? Men det vi sådan ved helt specifikt, det er, at der er metodefrihed. Det vil sige, at det kan være et digitalt system. Det kan være et manuelt system på papir, eller det kan være i et Excel-ark. Men det man selvfølgelig skal holde sig for øje, det er, at det skal være tilgængeligt, og det vil altså sige, at det skal kunne tilgås af den enkelte medarbejder på den ene eller på den anden måde. Det står ikke helt klart nogen steder, ud over det her med, at det skal være tilgængeligt, at det skal være tilgængeligt på den måde, at medarbejderne skal kunne tilgå det på alle tidspunkter, for eksempel hjemmefra. Det er der ikke noget sådan umiddelbart krav om. Man kunne sagtens forestille sig en lille bitte virksomhed, hvor det er lidt mere manuelt, men så er det måske tilgængeligt på en computer på arbejdspladsen. Men uanset hvad, så er det i hvert fald et krav det her med, at det skal være tilgængeligt. Så ved vi fra loven, at det skal opbevares i 5 år. Og det er jo det er selvfølgelig også af dokumentationshensyn. Og så er der så også noget man også skal være opmærksom på, at det er GDPR. Og det vil jeg sådan set lidt komme ind på her til allersidst, hvor jeg lige har taget med, hvad det er for nogle øvrige overvejelser, som loven kan give anledning til. Den giver selvfølgelig anledning til, at man skal have et system for tidsregistrering, fordi det fremgår ligesom direkte af loven. Så skal man også overveje, om der skal være en politik for brugen af dataen, og det vil jeg helt klart anbefale, at man har, og det vil også sige, at et krav i hvert fald i forhold til GDPR, at man får opdateret sine privatlivspolitikker, det hænger jo lidt sammen. I mere sådan ansættelsesretlig henseende, der vil jeg også sige, at en politik er hensigtsmæssig, fordi at medarbejderne bør vide, hvad mener vi på vores arbejdsplads, at konsekvensen er, hvis man undlader at tidsregistrere. Og derudover så bør det også fremgå, hvad vil vi på vores arbejdsplads, hvad vil vi bruge de her oplysninger til? Bruger vi dem alene til at overholde lovens krav her i forhold til det her med at tidsregistrere, eller kunne det være, at vi ved en konkret mistanke, vi skal hele tiden være opmærksom på kontrolforanstaltninger og hvad vi må, men kunne det være, at ved en konkret mistanke, så går vi ind og kigger på,
om Martin han har arbejdet i virkeligheden de her 37 timer, han er ansat til, eller kan vi se fra tidsregistreringssystemet, at han i virkeligheden ligger langt under, og bruger vi det så i en anden henseende, altså mere ansættelsesretligt, fordi vi så er utilfredse med hans performance. Sådan noget, det bør der fremgå af en politik, og derfor er det vigtigt at få lavet en politik i hvert fald. Ligesom det er vigtigt at få opdateret ens privatlivspolitikker. Så kan man sige, at ud over det, så bør man også opdatere sine ansættelseskontrakter i særdeleshed i forhold til selvtilrettelæggerne, for der fremgår det jo direkte af loven, at det skal stå i ansættelseskontrakterne, hvis man er at betragte som en selvtilrettelægger, og derfor så skal det altså det skal stå der, og det betyder jo så, at hvis du har nogle medarbejdere på nuværende tidspunkt, som er som man vil vælge at betragte som selvtilrettelægger, så skal der et tillæg til den eksisterende ansættelseskontrakt. Og det man skal være opmærksom på i forhold til formuleringen, så står der et sted i forarbejderne, mener jeg det er, at det er efter aftale. Og i det efter aftale, der ligger det også, at det her det er altså noget, som arbejdsgiveren ikke ensidigt kan bestemme, at en medarbejder er undtaget af 48-timers-reglen og undtaget af hviletidsbestemmelserne og er at betragte som en selvtilrettelægger. Så man skal sørge for, at det i hvert fald ikke er sådan et ensidigt tillæg, man sender ud, men at man lige får en accept af det. Og man kan sige, det giver sig selvfølgelig sig selv, når man ansætter en ny medarbejder, og man bliver enig med vedkommende om, at vedkommende er at betragte som en selvtilrettelægger, jamen så får man jo underskriften på ansættelseskontrakten, og så har man styr på det i den henseende. Det sidste, jeg lige vil sige noget om, jeg har fået her til 25 år, så jeg har lige et par minutter endnu. Det er i forhold til kontrol og sanktion i forhold til arbejdsgiveren. Der er ikke en specifik sanktion lagt ind i loven, forstået på den måde, at hvis arbejdsgiveren ikke har styr på det her tidsregistreringssystem, så giver det en bøde eller sådan i den henseende. Det er der ikke. Men det man skal være opmærksom på, det er, at Arbejdstilsynet jo går ind og kigger på det her med, om hviletidsbestemmelser er overholdt, og det kan altså godt give bøder efter arbejdsmiljøloven. Det kan også give påbud for eksempel fra Arbejdstilsynet, at der skal rettes op på det. I relation til 48-timers-reglen, hvis den ikke er overholdt, jamen, så kan det jo give anledning til, at medarbejderen får en godtgørelse. Og der kan man sige, hvis man ikke har styr på det her tidsregistreringssystem, jamen altså så det der er ligesom er anført i forarbejderne, det er, jamen altså det kan have processuel skadesvirkning ved arbejdsgiveren. Og det kan man sige, det giver måske en lille smule sig selv, fordi arbejdsgiveren er bedt om at have styr på det, og hvis der så ikke er styr på det, så er det klart, at det vil reflektere dårligt over på arbejdsgiveren under en eventuel retssag. Herudover så skal man selvfølgelig være opmærksom på GDPR i forbindelse med det her, fordi at der er der også nogle store bøder at hente, hvis det er, at man ikke har styr på sin GDPR, og derfor så i og med, at det giver anledning til at få opdateret nogle ting, så er det altså også noget, man skal være opmærksom på. Og som sagt, i forhold til selve kontrollen, jamen altså, så er det jo Arbejdstilsynet, der kan komme ud, og der kan kigge på det her, og det ligger også i, at selvom det her det påvirker sådan direkte ansættelsesretligt, så er den her arbejdstidslov egentlig mere knyttet op på arbejdsmiljø, og det er også det, vi kan se fra den måde, at domstolene fortolker det. Så derfor så er det Arbejdstilsynet, der har ligesom mulighederne for at komme ud og kontrollere. Ja, der var lige en enkelt ting, som det slog mig, at jeg fik sprunget lidt hen over, som lige er det sidste, jeg vil sige. Det var
det var det her spørgsmål 5, der var under lovgivningsprocessen i forhold til selve registreringspligten. Der var lige en vigtig pointe, synes jeg. Det er, om arbejdstiden kan udfyldes på forhånd, og det blev der svaret bekræftende på. Det vil sige, at hvis du har nogle medarbejdere, der sådan set altid arbejder 7,4 timer om dagen, jamen så kan du godt som arbejdsgiver have plottet det ind i dit system, og så skal det kun registreres, hvis der er deciderede afvigelser. Så det er jo noget, der måske kan gøre det en lille smule nemmere. Det var sådan set det sidste, jeg havde at sige omkring det. Ja, super. Altid, Signe. Jeg tænker, at der er jo kommet rigtig, rigtig mange spørgsmål, og som jeg sagde i starten, så vil vi også gerne forsøge at tage dem lidt her undervejs. Jeg vil sige, at du har svaret på rigtig mange af dem undervejs, og det er jo rigtig godt, blandt andet omkring selvtilrettelæggelse og 11 timers regler osv. Men jeg tænker, at jeg lige prøver at hive et par stykker op her. Ja, jeg kan nemlig ikke se de spørgsmål, så kommer her. Se. Jeg kan ikke se noget. Nej, okay. Jeg prøver at få den op på skærmen her, så jeg kan se, jeg læser dem op i stedet for. Ja. Der er en, der spørger, hvad er kravene, man som virksomhed skal leve op til? Skal man alene stille et system til rådighed, eller skal man også tvinge medarbejderne til at registrere og følge op på, at det bliver gjort? Man skal stille et system til rådighed, og så er det netop der, hvor jeg siger, at man skal sørge for at have sig en politik, fordi man er nødt til i et eller andet omfang at kontrollere, at der rent faktisk bliver registreret. Og det er fordi, at ellers så risikerer man som arbejdsgiver, at det potentielt rammer tilbage på en selv. Som sagt, så får du ikke en bøde for, at medarbejderne reelt ikke har foretaget tidsregistreringen, som du i øvrigt har bedt dem om at gøre. Det får du ikke som arbejdsgiver, men det kan have processuel skadesvirkning for dig. Og det er også helt sikkert, at hvis Arbejdstilsynet kommer ud og spørger, hvordan ser det ud med overholdelse af arbejdstiden, og du så kan vise et helt tomt tidsregistreringssystem, fordi dine medarbejdere ikke overholder det, så risikerer du altså som arbejdsgiver at få et påbud eller en bøde. Simpelthen fordi, at du ikke kan dokumentere, at du overholder de regler, der er i arbejdsmiljøloven, altså de lidt mere, det man kan sige, der er lidt mere afledt, altså 11 timers reglerne og regler om maksimal arbejdstid osv. Så på den måde vil jeg sige, at man skal også være lidt om sig som arbejdsgiver, og sådan også følge lidt op på, at der rent faktisk bliver registreret tid. Okay, jeg tror, at der er kommet rigtig mange, og som jeg sagde i starten, så svarer vi på alt sammen efterfølgende. Det lover jeg, I får alle spørgsmål og svar. Men jeg tænker, at vi lige kan nå en sidste kort en her, og den er sådan lidt omkring sikkerhed og GDPR. Det er, må man anvende et fælles system til registrering, hvor den enkelte medarbejder også kan se de øvrige medarbejderes registreringer? Ja, det tænker jeg sådan set. Altså, det er ikke noget, der står nogen steder noget om, men jeg tænker i virkeligheden ikke, at der er noget til hinder for, at man kan se og man kan tilgå, hvor meget ens kolleger har arbejdet. Jeg kan ikke sådan lige umiddelbart se, at det skulle være i strid med GDPR. Okay, altid, Signe. Ja. Og tusind tak, fordi at du ville være med her i dag. Det var rigtig fint, og som sagt, så fik du svaret på rigtig mange af de spørgsmål, der er kommet løbende undervejs, så jeg tænker, der er mange, der har fået rigtig meget med herfra. Det var godt. Tak for i dag. Selv tak. Og med det, så går vi videre til Anders Friis fra Visma Kubis, som gerne vil fortælle lidt omkring tidsregistrering i dagligdagen, hvordan vi kan gøre det til et strategisk værktøj i virksomheden, de her registreringer, vi nu skal til at lave. Værsgo, Anders. Tak skal du have, Martin. Ja, jeg vil runde den her session af med at prøve at tage lidt videre her fra juraen, og så gå lidt mere ned i lidt praktik
når sådan noget her skal implementeres, og give jer lidt en lille smule pointer at tænke over der, et par vigtige forhold, som vi mener, I bør tage med i overvejelserne, når I nu sidder og kigger på det her, op til den 1.7. Vi går videre her med, hvor Signe egentlig slap med det her med processer og politikker, fordi det er rigtig vigtigt, den del. Og så vil jeg også lige lægge lidt fokus på de øvrige fordele, der kan være i at implementere tidsregistrering derude hos jer i virksomhederne. Både for på det ledelsesmæssige plan, men også for de enkelte medarbejdere. Hvis vi starter sådan lidt, hvor Signe slap her, så kan man sige, at den første del af det her, det er selvfølgelig det er logisk. Der skal et system på plads til det her. Og det jeg vil sige i forlængelse af det Signe har været inde på her, det er her giver det altså god mening for jer ligesom at overveje og tage nogle beslutninger omkring, jamen er det en minimumsløsning vi går efter, eller vil vi potentielt også lidt mere med tidsregistrering. Fordi som vi jo lige har hørt, så kan man sige, at det er jo egentlig muligt at overholde loven ved at implementere noget meget simpelt, i bund og grund noget manuel håndtering. Det er ikke sikkert, det er det rigtige, men i hvert fald tænk over det her, er det minimumsløsning, eller er det noget mere I vil? Og min anbefaling til jer, det er også, at I prøver at tænke lidt frem i tiden, fordi der findes jo systemer derude, hvor man godt kan starte med noget meget simpelt, og hvis I senere hen finder ud af, at I vil godt bruge tidsregistrering til noget mere, jamen så findes systemer, der giver mulighed for det. Det næste handler om information og nogle interne politikker, og der er det selvfølgelig vigtigt, som Signe igen sagde, få lavet en policy omkring det her. Hvad forventer vi af tidsregistrering? Hvad er formålet for os som virksomhed? Hvad kræver vi af medarbejderne? Og hvordan skal de forholde sig til det? Og så vil man sige, de næste 2 punkter, det handler meget om de sådan lidt klassiske, når man implementerer en ny administrativ proces og eventuelt noget system, eventuelt noget software til at hjælpe med det, så er det selvfølgelig vigtigt med en ordentlig træning og en ordentlig uddannelse af medarbejderne i brugen af systemet. Den sidste, jamen det er altid efter implementering af nye systemer, jamen så er det altid vigtigt løbende at følge op på det, sikre det bliver brugt efter hensigten, sikre det bliver brugt som I ønsker det, og som det er defineret i politikken. Når vi er omkring det her med at få defineret en politik og få ligesom nedfældet den, så vil vi også gøre det efterfølgende her, webinaret, at vi sender jer en template, der kan give jer noget inspiration til formuleringen af en policy omkring det her, omkring arbejdstidsregistrering. Yes. Det næste jeg vil berøre, det er det her med, og det er hvis I tænker lidt videre i tidsregistrering, og I tænker det lidt ud over de her minimums krav, der ligger her i forhold til arbejdstidsregistrering. Fordi det er noget, man som virksomhed, og det kommer selvfølgelig an på, hvad det er for en type virksomhed man er, men det er noget, man som virksomhed også godt kan bruge aktivt og bruge strategisk på andre områder. Og der kan være sådan noget som optimering af bemanding, hvis man begynder at arbejde med de data, man samler op under tidsregistreringen, identificerer nogle mønstre og bruger det aktivt til ligesom at planlægge sin bemanding i ens drift på tværs af en organisation. Ligeledes er det også muligt at bruge den her tidsregistreringsdata til at planlægge ressourcer, altså planlægge sin bemanding, fordele, udnytte ressourcerne optimalt i forhold til ens drift. Så kan man sige, at den næste del, den går også sådan lidt ind i det HR-mæssige, det er klart. Og det er det her med performance management, jamen der kan man også godt bruge de her data til
og identificere nogle tendenser, bruge dem aktivt i sit arbejde med organisationen, med motivation i organisationen, trivsel, og selvfølgelig også indsatserne, som der lægges for dagen. Og det er selvfølgelig klart, at det her kan ikke stå alene, udelukkende arbejde med tidsregistreringsdata på det, men det kan ligesom være et tillæg til det, I ellers gør derude på det område her. Der kan også, og det er igen den sidste del her med, hvor vi skriver bedre budgettering, jamen der handler det også lidt omkring, det handler jo lidt omkring bemanding igen, men det kan også være for eksempel, hvis man er projektorienteret virksomhed, jamen så er det klart, at et tidsregistreringssystem kan også hjælpe med og styre timerne på forskellige typer af arbejdsopgaver, og også få noget indblik i, jamen de arbejdsopgaver, der udføres, jamen hvordan hænger det egentlig sammen med de timer, der rent faktisk går i det. Og det er klart, hvis I vil noget af det her, så kræver det jo, at i tidsregistreringen, når det implementeres, og processen der begynder at køre, at I kommer lidt mere ned i dybden, og der skal noget mere detaljegrad på de registreringer, der laves. Men det er jo lidt tilbage til det her med, når I sidder og overvejer systemet, der skal vælges, jamen hvad er det så, I ønsker der? Er det et minimum, eller er det også noget, der skal kunne lidt mere, og eventuelt, som jeg sagde før, på sigt kunne noget mere. Yes. Medarbejderne mener vi også får noget gavn af det her, og det er selvfølgelig for mange af os derude, jamen der vil det være noget nyt, der så at sige rammer os som almindelige medarbejdere og skal registrere tid, men det kan faktisk også give noget værdi til medarbejderne. Man får jo et værktøj i bund og grund som medarbejder, hvor man kan dokumentere ens så at sige indsats, når det gælder det rent faktuelle timeforbrug, man lægger i arbejdet. Så hvis I vil noget mere med tidsregistrering, så er det altså også vigtigt, at I tager de her ting med i ligningen, når det skal implementeres og slippes løs i organisationen over for medarbejderne. Og man kan sige, det kan også tale lidt ind i det her med work-life balance, hvor mange timer lægger man egentlig for dagen som medarbejder, og hvornår lægger man timerne osv. Det giver jo for mange, vil det jo give god værdi at få noget indblik i. Igen, synligheden af den indsats, man gør på det rent teammæssige, det kan igen over til det HR-mæssige og med ens de faste dialoger med ens leder, det kan give en ekstra dimension der, som medarbejderne også kan bruge. Som medarbejder kan man jo også bruge ligesom det her som et værktøj til at granulere lidt, hvad det er, man bruger sine timer på. Er det kerneopgaver? Får man andre opgaver ind, som man også bruger tid på, og hvordan fordeler det sig rent faktuelt? Det kan være et fint værktøj til nogle gode dialoger der. Og medarbejderne selv kan jo også bruge tidsregistrering til deres egen planlægning, og få noget indblik i, som jeg sagde før, jamen hvad er det egentlig min tid den går på? Hvilke typer opgaver, mine kerneopgaver versus ting der kommer ind fra siden af. Og jeg ved godt, at hvis man vil ned, man kan jo gå ned i detaljer på det her, ikke? Og det er klart, det stiller nogle krav til de registreringer man laver, men det er også muligt at gøre det uden at det i sig selv kommer til at stjæle for meget tid at håndtere. Så det er i hvert fald det var nogle af de her ting vi også vil give jer med herfra i dag, i forlængelse af juraen, så at sige. Tusind tak, Anders, og tak til alle jer, der er fulgt med derude. Jeg vil lige for sidste gang understrege, at vi sender det her webinar, optagelsen af det. Vi sender præsentationen. Vi sender alle de lige knap 50 spørgsmål, der er kommet ind, med besvarelser. Som Anders var inde på, så sender vi også et oplæg til en politik, eller et oplæg til et afsnit af ens privatlivspolitik, som skal opdateres. Og så sidst men ikke mindst, så er vi også inden for
ikke særlig længe modtage en invitation til et opfølgende webinar, hvor vi går mere konkret ned og snakker løsning. Det er der også mange, der har spurgt om, kan det her bruges, kan det her bruges, kan det her bruges. Vi vil meget gerne præsentere for jer en løsning, som kan håndtere både alt det lovgivningsmæssige, og så også alle de her ting, som Anders han var inde på til sidst. Så med det, så lukker vi ned for nu. Tak fordi I fulgte med alle sammen. God dag.